Det var så bange, det er helt vildt. Det var bare god timing, I guess. Det rammer nemlig. Jeg var død, I guess. Fuck, du er en ego-spiller, mand. Hvad skal jeg gøre mod det der? Jeg kan ikke gøre det. Hvorfor du ikke bare hjælper? Hvad skal jeg gøre mod det? Alex, nu popper vi der igen. Eller kan du ikke spille noget arabisk guitar? Jo. Arabisk guitar. Prøv at, har du hørt Ja, det, du jeg kan få har... noget fucking finsk banjo, mand. Det er kun sjovt sagt. Oliver, så er det carry for din lur. Giver du ult, Soraka? Ult, Alec. Brug nu dit ult. Hvorfor er det, du ikke bruger dit ult? Brug nu, Siri! Holy fuck, Alec, du er brain dead. Du har ikke lige holdt det der Siri Ej, der. det der, det Det var så guld. Alec, han er... Hvad er det, du laver? Nå, han har godt nok holdt tit, synes jeg. Ja, det lykkedes dig at få 9 minions på 7 minutter. Ja, fordi han konstant står heroppe, uden der er nogen af jer, der kommer op. Du er blevet boldet hele gamet. Hvad er det, mit hold, de skulle hjælpe? Jeg lover, jeg ikke har været deroppe. Er du fucking idiot? Ja, hvor jeg ikke var der. Er der fucking ikke noget? Ej, var du der? Godt spillet. Hvorfor er det, du gør det? Hvorfor gør du det? Hvad gør han? Så ulder han bare. Så ulder han bare efter mig. Hvad sker der med du? Hvad sker der med du? Hvad? Fuck, var det hook? Ja, jeg så det. Oj. Han bliver nødt til at flash. Han ved det ikke nu. Han dø. Jeg skal lige kille der. Hvad laver hun? Ja, det hun tager det. Fuck, hun blev spamping. Det gør vi ikke. XD. Jeg får ham herned, og så... Den er missing. Jeg har ikke Den holdt kan godt være det deroppe. spændende der. Åh, der er ikke på mig. Ja, men spiller den langsomt. Men der kommer en vækst for helvede. Ja. Den her kan også godt være der. Nu, hold op. Kan den dobbelt være? Er du god? Er du god? Oj! Nej, jeg skal ikke tænke, Alex! Ham kan vi bare nakke, ham kan vi bare nakke. Hvor der bare ikke kommer Ja, noget. det kan Jeg vil til en flygte, jeg skal gøre det her. Så fedt det dog, mand. Jeg siger endda, jeg lader være at sætte, ej kom, Øj, det kan jeg gøre det. Og nu har jeg... Hvor er du bare ringen? Lover du? Er du bange eller hvad? Om jeg er bange for en reaction, der kan nakke mig. Lidt. Du er så gal! Du er så gal! Det er fucking akavet. Jeg tror, det havde været bedre for mig, hvis jeg mod... Jeg lover, han kan lide. Han har det bare fedt. med det samme. Jeg tager minion barone. Var god. Han er gal! Ser du? Okay, bruger han om. Jo, hvis de ikke ved, hvis jeg ikke selv ved, hvad
Hvis jeg ikke ved, hvad jeg selv gør, så kan de heller ikke vide, hvad jeg gør, jo. Hvor jeg bare brækker mig. Nej. Hvad er der? Hvad er der sker? Kan vi ikke... Jeg kan ikke spille spillet. Jeg kan virkelig ikke spille spillet på den igen. Men selvfølgelig er der en volley herinde. Og jeg skider på dem. Du skal ikke fight den der løb nu. Fuck, det lyder sjovt, det der. Hjælp mig nu. Hvad fuck er det, du laver? Kom on. Jeg kommer. Det er mig. Jeg bare fik greaset. Det skal bare være løbet. Bra, bror. Lover du? Men det er bare flashes. Hvad? Hvad var den hitbox? What? Hvad siger du? Bot? Er det dit bot, eller hvad? Jeg siger, går vi back in? Ja, og så siger du bot. Nej, jeg skulle ikke bot. Lover du ikke siger et bot? Venter på Alec, mand! Ja, Alec der ikke kø. Du har support item! Support item! Hvor du bare... Det var det ikke var meningen. Så er der selvfølgelig en fucking Yeehaw! Yeehaw! Jamen altså, fuck. Crazy Zach, crazy Zach. Holy shit! Fuck, det var klamt! Fuck, det var klamt! Fuck, det var sindssygt! Jeg blev one-shot af ham, han er level 18. Er varmt det der, Pimpin? Så må han jo komme. Så må han komme. Hallo. Han tør jo ikke. Og nu bliver det voldeligt. Fuck, du har ham lige hvor en gerne. Hvad er han ude igen, mand? Er det den nye? Jeg siger lige til alle nu, inden folk bliver sure. Jeg ved ikke, hvad Nila gør. Jeg ved, hun har et Jax i. Det er det. En pisk. Og hun har Diana ult. Ja. Jeg lover, jeg synes, det der Jax i, det er fedt. Det er fordi hun er melee, dude. Hvis du har spillet hende, så ved du hvorfor hun har det der dodge der. Men det har jeg ikke. Hun er melee, dude. Hun kan ikke engang slå minions, så når vi kan outsække hende. Så der er godt nok meget, du bliver skruet ned. Ej, hvad er det der? En eller anden, der får ved en eller anden kæde i sin mik. Du snakker godt nok meget. Okay, 3, 2, 1. Nu. What? Jeg er så gal. Jeg er lort. Jeg er lort. FF. Var det rigtigt? Ej. Ej. Jeg vidste, du ville gøre det. Jeg vidste, du ville gøre det. Det er så kommet. Hvorfor flasher jeg ikke? Yeehaw! Hvorfor er det? Ikke. Oj. Så bliver det der. Fuck, det var sjovt. Der er minus 15%, dude. How can I not? Minus 5. Spørg dig selv. Fedt spil egentlig. Fed moin. Reformed, by the way. Der var 5-0 det der. Ja, det var der. Jeg skider på min ses. Jeg lost chapter. GG. Shit on kid. Undskyld.
Fuck, det var synkron, man. Holy shit. Jeg tror, det var actually on the frame. Og så det der. Og nu bliver det kedeligt igen. Jeg bliver minion blocked! Nu er det fucking live. Ses.